Hej, i dag skal vi have om stofskifte og næringsstoffer. Og hvis I gerne vil følge med, så kan I følge med inde på Dyrepassernes ABC. Hvad er stofskifte og næringsstoffer? Stofskifte, det er sådan set den proces, der omdanner næringsstofferne. Og næringsstoffer, det er protein, det er fedt, det er kulhydrater og vitaminer og mineraler. Som I kan se her på diaet, så protein det består af aminosyre, og fedt det er fedtsyre og glycerol, og kulhydrater det består af mono og di og polysaccharider. Protein, ja, hvad er det? Hvis vi tager udgangspunkt i os selv, hvilket mad er der så protein i? Som I kan se oppe i højre hjørne, så er det æg, det er bønner, det er kød, og det er også i fisk. Så det er proteinholdig mad for os. Hvad er så proteinholdig foder for dyrene? Og det er jo lidt afhængigt af, om det er krybdyr, vi snakker om, eller om det er drøvtyggere, eller om det er hest, eller hvad det er. Vores krybdyr, der bruger vi, som I kan se på pilen her, der bruger vi melorm og kakelakker. Der er også fedt og kulhydrater, men der er mange proteiner i vores melorm og kakelakker. I vores foder til køerne for eksempel, der er det sojaskrå. Sojaskråen ser sådan her ud, inden den bliver omdannet til det her pulveragtige flager, vi ser, når vi fodrer. Det er sojaskrå. Men der er egentlig også protein i raps. I har nok set sådan en gul rapsmark. Frøene ud af de der skulper, de kommer til at se sådan ud, og så kan man lave rapskager. Ærter og majs er der også en del protein i. Det her foder, vi giver, der er protein i, og protein det består af aminosyre. Og hvad er det, vi skal overhovedet bruge de her proteiner til? Jamen det er simpelthen opbygning af vores muskler og vedligehold af kroppens celler. Og de her proteiner, de er simpelthen opbygget af lange kæder af aminosyre, og der er sådan cirka 20 forskellige. Og nogle kan kroppen selv danne, og andre, så det skal vi simpelthen have tilført via fodret. Så det er ret vigtigt, at vi får noget foder, der er protein i. Fedt, hvad er det? Der kan I se, at jeg har melormene og kakelakkerne igen. De er også fedtholdige. Men hvor er det, vi får vores fedt fra? Jamen det er faktisk for nødder, det sunde fedt. Og olier, og avocado, og fisk. Der er også noget fisk, der er ret fedt og godt. Hørfrø er rigtig fedtholdige med det sunde fedt her. Og hørfrø kan vi både bruge i vores mad, men vi kan også bruge det til dyrenes mad. Og her ser vi rapskagen igen, som også er fedtholdig. Så det er nogle af de fodermidler, vi kan give vores dyr, når det skal fedt til. Fedtet det spaltes og bruges som brændstof og byggesten i kroppen. Og man kalder det også triglycerid. Og det er, som I kan se hernede på tegningen hernede. Tri, det er 3, det vil sige, der er 3 fedtsyrer på den her glycerolryg her. Så er der noget, vi kalder mættede fedtsyrer, og det er det, der findes i animalske fedtstoffer, altså fedtstoffer, der kommer fra dyr. Så er der enkelt umættede fedtsyrer, og det er fedt, der findes i vegetabilske fedtstoffer, altså fedtstoffer, som er udvundet af planter. Så er der flere umættede fedtsyrer, og de kommer også fra planterne af. Men deler dem hovedsageligt op i mættede og umættede, og så er det så de mættede, der er delt op i endnu en flere umættede. Kulhydrat. Hvor får vi også kulhydrater? Heroppe på billedet heroppe i højre side, der kan vi jo hurtigt sådan få et overblik over, at der er faktisk kulhydrater i rigtig mange ting. Det er mere måden, hvordan de her kulhydrater er sammensat. Det her det er druesukker, det er hurtig omsættelig energi, men der er sådan set også kulhydrater i æbler, og der er kulhydrater i rugbrød.
Og der er masser af kulhydrater i slik og i sodavand og alt det her, vi spiser. I kan se guldkornen også, det er fyldt med sukker. Der er også kulhydrater i majs og kartofler. Der er ret meget stivelse i. Og vores kornsorter hernede. Så der er jo mange typer af kulhydrater. Og det det er, at de er delt op i monosakkarider og disakkarider og polysakarider. Mono betyder en, og et glukosemolekyle, og det er sådan set druesukker. Og når kroppen skal optage det, så skal de bruge sådan en her, for at det hurtigt bliver optaget. Det vil sige, jo flere af de her sakkarider, der er på en streng ud af, jo længere tid tager det at blive optaget i kroppen. Her nede med polysakkarider, jamen det er jo for eksempel kostfiber, det er jo rugbrøden, der er hernede, som skal spaltes. De skal simpelthen klippes over de her sakkarider. Og det tager så lang tid, og derfor bliver det ikke optaget så hurtigt. Og der er simpelthen også nogle sakkarider, der er så lange, at kroppen simpelthen ikke kan få dem nedbrudt og få dem brugt. Disakkarid, der er to. Det betyder to. Og det er også rimelig hurtigt optagelig. Og det er det vi kender som almindelig sukker, der er disakkarider. Og de her monosakkarider, de optages i blodet direkte fra tarmen. Og når vi kommer ned i de her polysakkarider, det er for eksempel cellulose, altså det er for eksempel når pattedyr, vores køer og vores heste, de spiser græs, så er der nogle af de her græsser, der er sådan tungt fordøjelige og tager lang tid at blive nedbrudt. Og det kan de simpelthen ikke gøre uden hjælp fra mikroorganismer. Og det er lidt forskelligt om, hvor de her mikroorganismer, om det er drøvtyggere, eller om det er enmavede dyr. Men drøvtyggerne, for eksempel køerne og fårene og gederne, de lever simpelthen i symbiose med de her mikroorganismer. Hesten gør sådan set også, jeg ved godt, det er en enmavet dyr, men den har en rigtig stor blindtarm, som faktisk fungerer som en vom, og hvor den også har rigtig god gavn af de her mikroorganismer, som omdanner det her tungt fordøjelige stof til noget, den kan optage og bruge. Vitaminer skal vi også lige have med, og jeg ved ikke, om I selv tager vitaminpiller derhjemme, men som udgangspunkt er det jo faktisk ikke nødvendigt at tage vitaminpiller. Hvis man har en alsidig og varieret kost, så burde alle vitaminerne være deri. Nogle er så ikke så gode til at spise så varieret og få nok grøntsager og frugt og sådan lidt af alting. Så derfor spiser vi nogle vitaminpiller for at være ordentligt dækket ind. Det giver vi også til dyrene, fordi nogle gange så kan det være svært at få sammensat en foderplan, som tager højde for alle de her niveauer på vitaminer. Og som I kan se, så er Nekton S her, den bruger vi op til fuglene, det putter vi i deres vand, så vi er sikre på, at de får lige netop det vitamin. Og I kan se nogle andre vitaminer hernede også. Men det er simpelthen for at være sikre på, at det bliver dækket ordentligt ind. Og de er livsnødvendige for stofskiftet, altså de bidrager til de her enzymer, som gør, at fordøjelsesprocesserne går i gang og virker, og optagelsen af mineraler også. Vi kan kun danne selv, få vitaminer selv, så derfor er det nødvendigt, at vi får indtaget de her vitaminer med maden, vi spiser. Det skal ikke være ret store mængder, vi får de her vitaminer i, og man kan faktisk godt blive forgiftet af vitaminer. Så det er ikke bare at låse på med alle de vitaminer, vi overhovedet kan finde, for så kan man godt få en forgiftning. Og lige sådan med dyrene, der skal vi også passe på med at ikke give alt for mange vitaminer. Vi skal holde os inden for det der niveau, de nu skal have, for ellers så kan de blive forgiftet. Og hernede, der kan vi se, jamen, hvor er det, vi får de forskellige vitaminer fra. Så vi faktisk måske ikke behøver at spise piller, hvis det er, ikke? Så er der mineraler. Og herovre i højre side, der har jeg fundet nogle, hvis den selv kunne tælle.
Jeg ved ikke, jeg tror nu ikke, der er ret mange af jer, der gør det, men når man kommer op i alderen og alle mulige andre ting, eller hvis man har problemer med noget, så kan man spise nogle af de her mineraler. Og her kan I se, vi giver jo sådan set sliksten til hestene. Det er jo det er en sten, der er fyldt med mineraler. Og dyrene kan så faktisk selv mærke, hvornår de har behov for mineraler. De har simpelthen en trang til at komme hen og slikke på den her sliksten, så de får optaget nogle af de her mineraler, de skal have. Og ellers så giver man mineraler, de kommer i sådan nogle sække her, og vi putter det over fodret, så dyrene får de rigtige mineraler. Mineraler, det er jo grundstoffer, og det er igen vigtigt for organismen, altså og stofskiftet. Og det har rigtig mange funktioner, at vi skal have de her mineraler. Det er vigtigt for skelettet og knogledannelser, nervesystemet, muskulaturen, fordøjelsen. Og der er 23 mineraler, der er livsnødvendige. De her mineraler, de bliver delt ind i makro- og mikromineraler. Og lige sådan med vitaminerne, så kan man faktisk få for meget af de her mineraler og få en forgiftning. Så man skal igen holde sig inden for de der normer, der er for mineraler. Men det er vigtigt at vide, at de vigtige skal have. Hvad er det så, vi lige har gennemgået? Vi har gennemgået noget om det her stofskifte. Og det er simpelthen stofskifte, simpelthen den proces, der omdanner de her protein, fedt og kulhydrater og vitaminer og mineraler. Og de her ting, og lige sådan vand har jeg så ikke kommet ind på, men de her ting er jo vigtige alle sammen, for at kunne opretholde en sund krop. Så man kan ikke bare sige, at den her hest eller jeg selv er alt for fed, så vi skærer alt fedtet væk. Der bliver simpelthen brugt fedt ind i kroppen til nogle forskellige ting, så vi kan ikke bare skære det hele væk. Man kan skære ned på det, eller man kan skære ned på kulhydraterne, især de hurtigt omsættelige, fordi dem synes kroppen simpelthen, det er så nemt at bruge, så det bruger den først. Det er hurtig og nem energi, så det bruger kroppen først, og så venter den til fedtet bagefter. Hvad skal vi så nu? Det her oplæg ligger faktisk op til det andet F, som siger, at I skal beregne dyrets energibehov, I skal udvælge foderemner eller midler, og så skal I simpelthen sammensætte en foderplan. Men I mangler faktisk det her energiberegning og foderenheder og metabolisk energiberegning, og det skal I have sammen med Karl i morgen, som han gennemgår det. Det vil så sige, at nu der skal I overveje, hvilke fodermidler, der kan eller bliver brugt til netop det dyr, I har valgt i forhold til fedt og protein og kulhydrater, vitaminer og mineraler. Og derudover så skal I se 2 videoer om fordøjelsen til i morgen. De her videoer, de snakker igen om, hvad der sker inde i kroppen med de her fodermidler, altså protein og fedt og kulhydrater. Så det er jeres opgave til i morgen. God fornøjelse.